tåget och skulle ni ha några frågor kan ni ställa dem då. Kører vi over på sådan, kører vi over elven lige om et øjeblik. Eller, det er store skib der. Okay. Ja, fordi der har vi ikke modlys. Ja. Har vi da også lige en soveværelse. Dejligt. Kongen simpelthen. Wow, hvad er det? Ja, mange okay. Det er bare at gå ind til højre, ser du. Øj, hvor er det langt. A little bit. Listen up. Sådan noget, det ligner sådan et romersk gravsted. Ja, eller sådan. græs. Og så er der en kilde, og så er der en kilde derovre. Ja. Der var et kort. Der var bare et kort med linjerne. Ja, vi kigger hernede. Der kommer noget kort igen. Ingen kort. Jo, her. That her max is not going fast as much at all. Ja. Sometimes like slows down for her. It's like they're massively isolated. And I was like, yeah, no problem. Skal vi op? Gå udenom alle de her...
longer. Which is better? Some people like it more. Der er også noget, der er håndlavet herinde. Vi prøver det. Skal den vej? Ikke? Det gør det godt. Jeg tror, der skulle være nogle virkelig gode smykkedesigner herinde. Kan du se? Det er menu. Kan du se, det er menu designer? Mm. Det der, for de der menukrus, du har. Kan du se det? Kan du genkende det? Ja. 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 set de originale. Jeg har set de originale værker på måde. Det er virkelig fint. Nej, kendt. Hvad? Jeg fortæller dig det bagefter. Ja, det er helt lovligt. Se, det er en gaslampe. Especially in the winter time, people like to dress them up in small hats and scarves. Så går det. 现在有了，试试看有吗？确定是不是一男？ And this is what I was here doing. You try to specialize in something. Ja, der er åben. Kan vi kigge? Den mønt, jeg fandt, den burde der noget. Ja, det er god. Det er en god placering. Kan man se derfra, så vi skal den vej ned der. Det skal vi da. Ja, men det er det fint der. Lige ud af teateret, når det. Sminke og rykker. Nej, det er det. Der er også store stykker stof, ikke? Ja. Altså, ikke bare sådan småt, men også stort. Ja, det er flot. Kan jag få ett fönster i en sån här sörgul? Og der. Det er så Fint, ikke? Altså, det er flot, ikke? Og det er flot. Flot lille bakke også, ikke? Jeg kan godt lide hendes navn. Ja, Ja, at hun vender, så har det spejlet. men prøv at se, en flot bakke. Og flot, meget flot bakke. Sindssygt flot. Ja, og hun er sådan meget anerkendt. Ja. Jeg har set nogle få ting, jeg har aldrig set så meget samlet af. Det er fuldstændig overvældende. Jeg kan godt lide.
Koster de der? Kan vi gå ind og høre, hvad de koster? Vi går ind og kigger. Ja. Vi går ind og kigger Den er lidt i butikken. Hvad koster det? Der står Strøms Hage, Ja, men hvad koster det? så det er jo en butik. Ja, det er fint. Det er mig. Nå, her, ja. Ja, det er godt. Og det kunne være sjovt at lige at se, hvordan de reagerer, når de svensker på sig. Hvad er det se? Ja. Er det godt? Det er simpelthen verdens første nationalpark. Mm-hmm. Ja. Jeg tager lige en video. Lækker mad.
Jeg får noget. Så også lige lidt der. Ja. Og mor får... Jeg får rødinge. Rødtunge. Var det rødtunge? Ja. Rødtunge, og jeg får lam. Ja. Ikke når det ligger sådan der, så er det fordi, at det er sådan. Tada, jeg gemmer mig. Skal du have noget god te? Jeg skal over herovre. Elderflower. Coconut. Magic. Green. White oats. Også en god te, hvis det skulle være. Jeg vil nej. Take a picture of you. Yes. Of you? Yes. Nej, hun vil gerne tage et billede. Hun vil gerne tage et billede af os. Oh, it's just it's video. Oh, Yes, yeah. you may. Okay, thank you. Please, thank you. Det er godt. Vi har ingen större stress kan jag säga. Har ni koll på tåget? Det är alltså SJ snabbtåg 4-3. Ja, då får jag hälsa samtliga resenärer välkomna ombord på detta tåg 437 som ska ta oss till Göteborg. Vi kommer att passera Eskils